Semic Speed producerer keramiske kuglelejer. Startet for 20 år siden, hvor vi henvender os til de bedste cykelatleter for at hjælpe dem med at køre hurtigt. De keramiske kugler nedsætter friktionen, og for vores industrikunder der hjælper dem ved at køre længere. Især for vores industrikunder handler det om at kunne køre længere uden at have nedetid. Nedetid det kan koste mellem 50.000 og flere millioner kroner i timen at holde stille. Med TechCircle har vi fået mulighed for at få nogle helt unikke kompetencer ind i vores projekt. Vi har fået det inden for nogle discipliner, som vi har meget svært ved selv at skulle finde som en lille virksomhed. Det er nogle discipliner, som man måske kan finde i konsulentverdenen, men som er enormt svært at finde og enormt dyre at få fat i. En trådløs vibrationssensor som vores kan hjælpe virksomheder med at minimere nedetid og forbedre konkurrencedygtigheden for virksomheder. Det her det er en elmotor med en ubalance på. Den står og vibrerer, så hele bordet det ryster. Vibrationerne dem kan vi opfange i vores sensor. Vi har fået udviklet noget testsoftware til opsamling af vibrationsdata, så vi får det leveret helt rigtigt op i skyen. Vi har fået udviklet hardwaren sammen med Aarhus Universitet og står nu i den situation, vi skal have valideret vores hardware-design. Det TechCircle hjælper os med, det er at få timerne, men også at finde de rigtige kompetencer til at teste og validere vores hardware. En ting er at kunne måle rigtigt, men kan vi også få vores målinger sendt fra sensoren hele vejen op i skyen. Inden vi startede projektet, der havde vi et mål om at kunne holde et batterilevetid på et år. Og med TechCircles hjælp og de midler, der kom derfra, har vi opnået 5 års batterilevetid, teoretisk set.